prisen, som årets energibund går til en frivillig. Det kunne for eksempel være en træner, en holdleder eller en stævnearrangør. En, der kan det der med at skabe sammenhold, samarbejde og sejre, både på og uden for banen. Vi vil gerne hylde de frivillige energibunder, og det er op til dig at pege på en kandidat, der skaber de rammer, vi andre kan folde os ud i. En, der bakker op, når der er brug for det, og altid brænder for sammenholdet. Modtageren af prisen får 25.000 kroner, og idrætsforeningen får 50.000 kroner. Indstil din kandidat på dongenergy.com, årets energibund.